Hej YouTube og velkommen til Saints Row 3, eller Saints Row 3. Vi har lige været i gang med at tude en bil, og nu skal vi ud og prøve den. Og det er min lillebror, der spiller. Jeg gider ikke lige spille lige nu det der Saints Row. Næste episode kommer nok måske til at være min fætter, der skal spille. Og på et tidspunkt kan vi måske prøve at opsætte et GTA V, nej, IV. Vi skal nok få V på et eller andet tidspunkt. Måske. Og vi er optaget der på computeren, så derfor er grafikken ikke lige det bedste. Vi kunne nok finde ud af på en eller anden måde, jeg ved bare ikke hvordan, og få koblet computeren til en Playstation, så vi kan optage sådan i høj opløsning og sådan noget. Ja, normal opløsning. Hvor skal vi hen, du? Hvor skal vi hen, du, Søren? Vi skal lige hjem og save. Og jeg vil have gjort sådan den opførsel som en tank på en måde. Prøv at se hvad det er. Så i en af episoderne kommer vi nok til at optage, eller lidt senere, så kommer vi måske til at spille FIFA. Need for Speed, eller hvad kan vi spille? GTA, eller sådan noget, FIFA Street. Det er lige et spil, vi kan, eller vi har. Og hvis vi finder min lillebrors kanal, så skal I bare gå ind på, så skal I bare skrive Søren the Gamer. Så kommer hans kanal. Undskyld larmen, det er bare en kanin. Nej, det er altså. Vi er snart ved huset, så der stopper vi også episoden. I morgen uploader vi måske en ny episode. Nå, men ja, så er der ikke så lang tid til vi stopper. Sådan der.
Ses YouTube. Hej hej.